så er der kommet en ny update i dag med Fortnite med os, men med i denne her update, der er simpelthen også kommet en ny update til de her emotes. Og det er, når man køber de her emotes, de her danse, hvor de er synkroniseret, så har man altid kun kunnet ligesom se den ene side af denne her dans. Og nu er det simpelthen blevet sådan, at man kan se helt op til 4 af de her skins, der så er med i de her danser. Der kan I se her, der er Master of Puppets, hvor der er fuld smadret på. Så der hører man simpelthen og ser man simpelthen alt, hvad der kan ske inde i den her emotes. Og det er virkelig noget, som jeg er helt sikker på, at rigtig, rigtig mange har manglet. For når man skulle købe en dans, så har man tænkt, nå okay, man kan se lidt af den, men hvad er det egentlig, der sker? Og det har vi jo først kunne se, når man så kom ind i et game. Og det har faktisk ofte været mega irriterende. Så nu er det simpelthen blevet sådan her med, at man kan se alt det her, der er sync. Og så er det måske mere på sin plads nogle gange, når man køber en emote, som tænker, okay, den vil jeg gerne have. Frem for, når man kommer ind, og så fortryder man, og man finder ud af, at der ikke skete så meget. Så det er simpelthen en ny update, der er kommet med. Hvad synes I om denne her update? Jeg synes, den er helt vildt fed, og den har været savnet rigtig, rigtig længe. Skriv gerne nede i kommentarfeltet, hvad I synes om den. Og så vil jeg sætte kæmpe, kæmpe pris på, hvis I har lyst til at smide et follow, både her på YouTube, TikTok og over på Twitch. Ha' en rigtig dejlig dag, og vi ses. Hej!